Det europæiske rumagentur ESA udsendte i november sidste år de første 5 billeder fra rumteleskopet Euclid. Et af billederne var af galakseruten Perseus, og det har allerede ledt til ny viden om blandt andet mørk stof, men galakseruten gemmer også på viden om andre mørke sager. I denne video vil jeg fortælle om ny forskning om et supertungt sort hul, der er publiceret af Georgios Paraskos og kolleger, blandt andet Roman Gold fra STU Galaxy, i en artikel med titlen Ordered Magnetic Fields Around the 3C84 Central Black Hole i tidsskriftet Astronomy and Astrophysics i januar 2024. 3C84 er et af de objekter, der findes i det tredje Cambridge-katalog over himlens radiokilder. Det udgør den aktive kerne i den centrale galakse Perseus-hopen, Seyfert-galaksen NGC 1275, og kendes også under navnet Perseus A. Galaksen befinder sig omkring 250 millioner lysår fra os, hvilket faktisk er relativt tæt på, og rummer et supertungt sort hul, der er ca. 1 milliard gange tungere end solen. Dermed er 3C84 interessant for forskerne som et laboratorium, hvor vi kan studere de fysiske forhold tæt på et sort huls begivenhedshorisont. Sorte huller i aktive galaksekerner er kendte for at være forbundet med magnetiske fænomener, som for eksempel energirige relativistiske jetstråler. Og 3C84 udsender netop den slags polariseret elektromagnetisk stråling, som opstår, når en radiokilde befinder sig i et magnetfelt. For at undersøge fysikken i centrum af Perseus A i detaljer, er det nødvendigt at presse den særlige teknik, kaldet interferometri, til det yderste, så man kan studere radiostrålingen fra 3C84 i ultrahøj opløsning. Metoden går ud på at placere et antal radioteleskoper langt fra hinanden, så de samlet set virker som et meget stort teleskop. Til det formål har forskergruppen benyttet sig af Event Horizon-teleskopet, EHT, der består af et globalt netværk af radioteleskoper, der tilsammen gør det muligt at observere objekter på størrelse med et sort huls begivenhedshorisont. Det var i øvrigt EHT, der tog både verdens første billede af et sort hul i galaksen M87 og billedet af det supertunge sorte hul i Mælkevejens centrum. I det nye studie har forskerne udført en omfattende analyse af de centrale dele af C384 ved at kombinere observationer fra Event Horizon-teleskopet med geometriske modeller. Resultatet er, at de kan påvise et meget velordnet og kraftigt magnetfelt omkring det sorte hul. Og analysen tyder på, at systemet er i ligevægt, og at magnetfeltet er størrelsesordenen 10 gange kraftigere end jordens magnetfelt, og dermed sammenligneligt med magneterne i vores elektriske husholdningsredskaber. Resultaterne kan også bruges til at teste modeller af, hvordan sorte huller danner relativistiske jets, og meget tyder på, at 3C84 huser et hurtigt roterende supertungt sort hul. Men i nær fremtid vil forskergruppen forsøge at anvende nye data fra Event Horizon-teleskopet til at få et fuldt billede af de centrale dele af 3C84. Så der er stadig noget at se frem til. Få artiklen via linket i beskrivelsen herunder, og like and subscribe.